Hej alle sammen, og velkommen til en ny video her. Og det er jo selvfølgelig FIFA 14 Ultimate Team News. Så lad os bare springe i det. Som I kan se her, sådan her ser det, altså når vi kigger på det døgn, så ser det sådan her ud. Der er en stadion med grund med en bane her. Og som I kan se, nu undrer jeg nok over, hvad det der GRD for noget. Der er kommet noget nyt her, bortset fra opstilling og alt muligt, så du kan bare skifte opstilling, når du vil, uden du mister kemi, men selvfølgelig skal det have det rigtige plads. Men det der står PWR og alt muligt, det er ikke nogen specialiteter de får. Jeg kan ikke lige huske, hvad PWR står for. Det er nok Powerhouse. Jeg kan ikke huske så mange af dem. Det der Wall, det der Enginer. Så ja, lad os se hvor meget det giver. Som I kan se her, så Powerhouse giver defense og pass ekstra, og ja, eller andet SOA giver pace og hvad er det der? Ja. Og pace defense giver ekstra med SOA, og acrobatic giver heading, defense and pace mere. Engine giver pass, passing, dribbling mere. Så ja. Lad os gå videre til menuen. Nej, ikke menuen, hvor du kan se de ting du har. Som du kan se her, så kan du søge på navnet her i detalj, hvilken spillernavn du vil have. For eksempel, hvis jeg har Ronaldo på mit hold, så kan man se Ronaldo, og så tager du Ronaldo frem. Du kan vælge hvilken position han har i dit hold, sådan så det hele tiden så han hele tiden er på den position. Så kan du vælge hans stil at spille på, chemistry stil. Og så kan du vælge en pris på spilleren, som du gerne vil sende ham på. Så når du sætter spiller til trade pile, så står din anbefalede pris på. En anden ting der kommer er nationality, altså det har altid været der. Nationality og league, hvilken liga det kommer, og så kommer klubben her. Det har altid været. Og som man kan se, det er præcis det samme, coins, FIFA points og report. Så går vi videre til noget af det nye, der er kommet på. Og det er selvfølgelig fodboldtrøjerne. Altså numrene. Det kan du få nu. Jeg fatter ikke, hvorfor det første kommer på nu. Hvorfor kom det ikke på 13'eren, 12'eren og 10'eren, hvor du kan vælge dine numre. Eller 11'eren var det sidste, ikke 10'eren. Men det er kommet nu. Du kan vælge deres standard trøjer, eller numre, hedder det. Så, den anden ting. Hvis du for eksempel hvis du køber FIFA 14 til PlayStation 3 eller Xbox, så får Xbox One eller PlayStation 4 også har fået FIFA 14 til det. Ja. Fail. Hvad fanden er det, der sker? Sådan. Undskyld, det er lille fail. Men for eksempel, hvis du får en PS4 eller Xbox One, så kan du godt overføre club items, players, season, division, hvilken division du er, food trophies og coins til din anden, altså konsol. Og FIFA points skal du også transferere derover. Men det er kun én gang. Husk det, én gang. Noget nyt der er kommet er search filters. Det er navne. For eksempel, du kan bare skrive navnet på den spiller du vil have, i stedet for alt det her lort. Juventus, Italien, Italien, Centerback. Så kan du nu for eksempel bare skrive navnet på spilleren. Undskyld den dårlige grafik her, det må I meget undskylde. Men en anden ting der også er kommet, det er når du altså ligger på en spiller i parken, eller du har en spiller på dit hold, så er der noget nyt der kommer her, for eksempel place and active swap, quick action, almost set trade pile, og det der quick sell, sådan noget der hedder, jeg ved ikke om det hedder auction price, det hedder nok, jeg ved det ikke, se på auktionerne hvor meget det koster, jeg ved det ikke. Så hvis du trykker der, så kommer der alle mulige Ronaldo frem på markedet, hvor meget han er værd. Så behøver man ikke at bruge footage, og når man har fået spiller, så gemmer man lige spilleren,
og så skal man lige, hvor meget der, og det var der han kom fra, hvor meget der, det skal man ikke. Man trykker på auction price. Her kan I se, hvordan pakkerne ser ud. Det ser meget mere smart ud. I stedet for sådan nogle små, bare sådan nogle firkant, og I spiller ind i. Nu har det gjort det mere, hvad kan man kalde det, farveri, eller det er ikke farveri. Men som I kan se her, nu har de fået en helt ny form på det. Og så står der her FUT 14, forkortelse af FIFA Ultimate Team 2014. Og det ser rigtig cool ud, jeg synes det ser godt ud. En anden ting vi skal snakke om er kortene. Som I kan se her er det Messi jeg har valgt her. Og tag det roligt, det er ikke deres normale FIFA 13 overall de viser her på grund af, man ved ikke hvad overall kommer til at være på FIFA 14. Men som I kan se her, så bliver kortene ligesom pakkerne, næsten ligesom pakkerne spørger. Men det er jo sygt. Jeg synes bare det er godt at det ikke er bare sådan en firkantet noget. Nu er der mere former i det. Så lad os gå videre. Og noget andet nyt der kommer til, eller ikke noget nyt, der er noget der kommer tilbage. Der kommer online matches, altså bare ligesom friendly online, og der kommer friendly single mod normale. Det er det der er mange der er glade for. Det er det som mange har savnet fra FIFA 12. Det er hvor man bare kan spille en normal kamp, altså bare en normal kamp og vinde penge. Og ikke andet. Ja. Og det andet der kommer, det er 10 divisioner i en liga. Ikke en liga, en division. 10 divisioner. Der er 10 division, 9. division, 8. division, 7. og så ned til 1. division. Lige nu er der kun 5 divisioner i FIFA 13. Og det er derfor i FIFA 14 har lavet det op til 10 divisioner. En anden ting der kommer i divisionerne, det er turneringskvalifikation. Turneringskvalifikation er ligesom, altså der er antal point man skal have for at kvalificere sig til en turnering. For eksempel, ligesom i virkeligheden, der er der mange der kvalificerer sig til Champions League i ligaerne. Og det er det handler om turneringskvalifikation. Jeg glemte også at sige en ting. I stedet for moral, så er der kommet loyalty hos spillerne. Loyalty, det er at i stedet, man skal spille 10 kampe, hvis man lige har købt en spiller fra markedet. Så skal man spille 10 kampe, for han er loyal. Loyal for klubben er selvfølgelig, at han gerne vil være i klubben så meget. Han vil gerne være resten af sit fodboldkarriere i klubben og alt muligt. Og hvis man får en i pakke, så er han bare fuld loyal til den klub. Så, ja. Ellers er det normalt kontrakter, fitness, men det er opstillingskort og ja, moralkort. Og jeg vil bare sige tak for at I så med. Og det der turneringskvalifikation er ikke sikkert endnu, men det er noget de har nævnt. Så jeg siger bare tak for at I så med, og hej alle sammen.